Hej, velkommen til Automax. Jeg vil gerne lige have lov til at demonstrere vores nyudviklede stol til kørestolsbrugere. Se, det er sådan, at os, der sidder i en manuel kørestol, hvis vi skal slappe af i løbet af dagen og have lettet trykket eller rettet ryggen ud, så er vi nødt til at lave en forflytning. Det vil sige, at vi skal flytte over i en sofa eller en anden stol eller en seng for at komme ned og ligge. Nu har vi så udviklet en stol til kørestolsbrugere, som sidder i manuel kørestol, som gør, at man kan komme ned og ligge uden at forlade sin kørestol. Stolen virker på den måde, at man bakker ind i den, slår bremserne til og lægger sig ned. Man kan komme ned og ligge vandret, sådan at man har benene hævet over hjertet, som giver blodcirkulation i benene, for at lette trykket fra bagdelen. Og man kan ligge 5 minutter, 10 minutter, eller man kan sove en time, hvis det er det, man gerne vil. Ryglænet er fjederpåvirket, det vil sige, at den er meget nem at komme op af og ned igen. Ryglænet er også justerbart, det vil sige, at man kan låse den i den position, man gerne vil hvile i. Når man skal ud af stolen igen, så rejser man sig op, slår bremsen fra, og så er man ude. Hvis du gerne vil vide noget mere, så klik ind på automax.dk. Du kan skrive til os på mail@automax.dk, og du er også meget velkommen til at ringe til os på telefon 40 40 44 95. Og den fås også i andre farver.